Find brødristeren frem nu. Tag de originale bagels fra Hatting Bageri ud af fryseren. Skil dem ad efter et øjeblik, og så i risteren. Smør bagels med det, der passer dig. Morgen, middag og aften. Der er tre varianter. Bagels som rent hvedebrød, bagels med løg, eller bagels med kanel, rosiner og honning.